that day, huh? No. Nå, godmorgen mennesker. Det tror jeg godt, jeg kan sige nu. I dag der skal jeg til et Matas arrangement, som jeg glæder mig rigtig meget til, fordi de åbner sådan en kæmpe butik, lidt af det Sephora-agtigt, ude i Rødovre Centrum, mener jeg det er. Ude i det der shoppingcenter. Og det har jeg faktisk været en gang før, fordi jeg skulle ud med Daniel Wellington. Jamen, jeg tror, det bliver et super godt event, og jeg har en tid hos GHD, som skal ordne mit hår en lille smule og style det lidt, som jeg glæder mig til. Jeg elsker at få sat hår og sådan lave nogle specielle ting og sådan noget med mit hår. På trods af, at jeg aldrig nogensinde gør det, fordi jeg er bare sådan en person, jeg hår det bare ikke lige... Jeg er ikke særlig god til hår. For lige selv, så jeg siger hår forkert, men altså det er sådan, vi siger det i Nordjylland, ikke? Men nej, det er også derfor, jeg nærmest aldrig ser mig lave sådan en hår-tutorials og sådan noget i den stil, fordi hår, det er bare ikke min spidskompetence. Jeg er ikke så skarp. Og lige pt. Der er min hud så tør, som så har også ørken. Jeg tror virkelig, fordi at sæsonen er ved at skifte 100% fra sommer til sådan efterår og vinter. Så jeg kan bare mærke, at min hud den virker super tør. Den har bare brug for så mega meget fugt. Så den suger bare, men det er super godt. Jeg elsker at bruge cremer. Og det er egentlig det, vi skal i dag. Og samtidig skal jeg ud sammen med Maja, med bror, hvilket jeg glæder mig super meget til. Det er sådan lang tid siden, vi har set hinanden sådan for real og bare hygget og sådan noget. Så jeg er rigtig glad for, at hun kan komme med til eventet også. For ellers så tror jeg ikke, jeg kender så mange, der ellers skal derud og sådan noget. Så det bliver mega spændende. Så nu skal jeg stoppe med at snakke og så komme i gang, fordi ellers så når jeg ikke alle de ting, jeg skal i dag. Jeg skal lige have noget at arbejde lidt inden, at der er sådan Maja, hun kommer og henter mig. Vi skal ud til eventet. Masser af cremes på los ansigtos. Luxo. Yes. We're ready to go. Og se lige her, hvor dygtig jeg var i går. Jeg fik faktisk ordnet alle mine børster. Okay, ikke alle mine børster overhovedet, men mange af dem, som jeg bruger lige pt. Så jeg fik den lige renset og vasket og sådan noget, så det er mega lækkert. Den her er ikke også fra Fenty Beauty. Holy shit. Den er altså bare vildt god. Men ellers så er det her faktisk de børste, jeg bruger sådan rigtig meget lige pt. Jeg begynder at elske den her igen, på trods af, at den sådan taber rigtig, rigtig mange hår. Men jeg synes, den er super god til sådan en bronzer. Den hedder Face Blender fra Bobbi Brown. Men lad os få dem her samlet op i den der, hvis der er plads, du ved ikke. Og så lad os få noget makeup på ansigtet. Oh shit. I was just sitting where... Hvorfor siger jeg det på engelsk? Oh my god, så gjorde jeg det igen. Jeg lavede en typisk cami. Jeg sad og arbejdede og sådan noget. Der kom en video op kl. 3 nemlig, så jeg skulle lige have sat den sådan 100% op og sådan noget. Men Maja, hun kommer og så henter mig kl. 3, og klokken er ved at være lidt over 2 nu eller sådan noget. Og jeg har ikke fået noget makeup på endnu. Overhovedet. Jeg lavede en typisk cami. Nå. Vi skal alligevel først være derude kl. 5, så vi har lige sådan 2 timer to go alligevel. Så det går nok, men det er bare typisk. Men lad os få noget makeup på det ansigt her, og... Do something. Live in your fins, you don't get too far. Whoa. Hvilket jeg glæder mig super meget til, hun kommer og henter mig. Så jeg har mit outfit på, jeg skal nok vise jer det her senere, så I rigtig kan se det. Min lejlighed er stadigvæk sådan mega rodet, på lige se alt det makeup der. Det er bare not good. Har også noget derovre. Oh my god, du er der min Shade & Light palette var. Jeg kunne ikke finde den, jeg ville have brugt den i dag. Nå, men i hvert fald, vi skal afsted nu, vi skal ud af døren, vi skal til Matas event, og det bliver skide hyggeligt. Og jeg nåede det. So proud. Og så kom Maja også, den skønne pige. Børnelås. Hej, sweetie. Og double vlogging. Yes, I love it. Hey, honey. Hey. Så jeg har fundet dig. Ja. Og så skal vi afsted. Det bliver pissegodt. Camille, hun har været så fantastisk at få inviteret mig med til noget matesløg. Og nu må jeg hellere flytte min bil. Så altså noget, jeg kan. Komme forbi. Ja, det er. Ej, vi er ligeglade med andre biler. Det er lige meget. Nu skal vi finde ud af, hvordan vi kommer derhen. Det er det. Det er Rødovre Centrum, eller sådan noget. That's all I know. Vi er her.
der, så vi skal... Du skal gøre sådan en, du skal gøre sådan en der. Total god vejviser. Ja, jamen det er jeg ikke overhovedet. Nej, vi har fundet Matas. Det er så der, at vi tror, at vi skal noget i dag. Det må det være. Det var så ikke der. De er åbenbart en selvstændig Matas. Så de har slet ikke noget med Matas at gøre. Nej, okay, I'm sorry. I kalder jer Matas, men I har ikke noget med Matas at gøre. Wow, looks nice. Så er vi her. Ej, den er virkelig fed. Wow. I'm impressed. Til. Vi skal lave sådan en Dutch braids, som jeg glæder mig helt meget til. Jeg elsker det look der. Og mit hår er en lille smule greasy, så jeg tror, det er godt at lave det i. Men det bliver pissefedt, så det her, det er før. Kedeligt as f. Wait for the after. Mennesker, de her Ico. Skinny Brush mascaraen fra Ico er en af mine yndlings. Just saying. Og de har The Bomb, mennesker. Can you say The Bomb? The Bomb. Oh my god, jeg elsker den her butik alt for meget allerede. Hvorfor bor jeg ikke Rødovre? I don't know why. Den er bare mega nice, mega mega awesome. You need it in your life. Den er virkelig fantastisk. Just saying. Yummy. I love it. Tusind tak, hvor det dejligt. Yay! Så blev vi færdige til eventet. Vi fik nogle goodie bags. Så mega nice. Mig er mod lige nogle gamle kollegaer hos Telenor. Den nye Matas er for lækker. Honestly. En gang sådan sponsored, den er virkelig lækker. De har så mange fede mærker. Jeg skal så meget derind igen. Virkelig, og Rødovre Centrum. Jeg har været her en gang før og har virkelig lækkert. Oh my god. Mega lækker. Ah! Oh yeah. I can feel it. Jeg er lige kommet hjem fra Matas-eventet. Det var super mega fedt. Og jeg er så glad for Maja, hun kunne tage med. Det er altså så mega hyggeligt sammen med Maja. Love her to pieces. Men jeg tænkte lige hurtigt at vise jer, hvad vi har fået i vores goodie bags. Fordi vi fik faktisk to. Og jeg kan lige nå det, inden jeg skal ud af døren igen. Så det er derfor, jeg stadigvæk sidder i jakke og det hele. Vi har fået noget Thanks a lot. Natural Temptation. Jeg tror, det er noget te. Yes. Ej, det er så lækkert ud. Vi har... What the? Fit Fiona. Noget Red Berries Protein Bar, tror jeg. Bee Cooking Food for Your Skin. Ja tak. Peel Maske. Fragrance Free. Det lyder spændende. Øj! Det var det, der var i nummer 1. Så har vi nummer 2. Vi har en The Brow Gel i farven Clear fra by Tanya Crooks. Har jeg aldrig hørt om før. Vi har noget... det er mild makeup. Det er virkelig, virkelig lækkert. Det er organisk eller økologisk. Mineral Blush. Let's open. Sådan ser den ud. Rigtig fint, sådan lidt peachy, orangey. Super nice. Selvom jeg ikke bruger så meget blush, så synes jeg stadig, den er rigtig fin. Vi har noget Filorga. Anti-wrinkle skincare for 1 week. Ja, tak. Vi har noget, Philosophy. Your most wanted bestseller. Love. Så et lille sæt af de her goodies ser lækkert ud, og endnu gang Philosophy skulle være helt vildt godt, så det glæder jeg mig til at prøve. Endnu en The Brow Gal by Tanya Crooks.
Og det er det noget farveløse champagne cherub. What? Cherub? Er det noget, der hedder det? Det ved jeg ikke. Det er en highlighter pencil. Og til sidst to produkter. Vi har noget for puderdåserne, som jeg elsker. De er virkelig lækre. Alt i en salve. Og det andet her er for Aurelia. Aurelia. Oh, that's a pretty name, Aurelia. Cell Repair Night Oil with Neroli, Lavender Rose and Mandarin Oil. Og vi har sådan sheet masks. Vi har en Enjoy Vital Uptime Firming Mask. Ja tak. Og en Enjoy Vital Uptime Watery Moisture Mask. Oh my god. Det her, ikke også? I aften. Jeg siger det bare. OMFG. Tusind, tusind tak. Jeg vil bare gerne sige tusind tak til Matas og Stylebox Matas og alle dem, der inviterede mig med til det her event her. Jeg elsker altid at komme til de her events her, fordi man møder så mange fantastiske mennesker, og de er altid så mega søde og rare, og det gør mig bare glad. Men nu, der skal jeg ud og have hentet noget aftensmad, fordi der er en, der kommer her senere. Det er en fotograf, som jeg lige skal snakke med, fordi min fotograf, han tager til Los Angeles, hvilket jeg er rigtig, rigtig sur over. Så jeg bliver nødt til at finde en i mellemtiden. Så det er det, jeg skal nu. Og jeg tænker bare, at jeg afslutter vloggen, fordi der er ikke så meget mere at se. Men jeg håber, I nød den og nød at komme med mig til eventet. Så ja, tak fordi I så meget. Hvis I godt kunne lide videoen, like og subscribe selvfølgelig. Og husk at følge mig på sociale medier. It's important. Og tak fordi I så meget. Jeg elsker altså mega monster højt. Hej!